hedder Trille, og jeg er 39 år, og jeg bor i Vesterne. 3 år med borgerlig styre her i Kolding har været spændende at følge med i. I har gjort det godt, men vi kan altid gøre det endnu bedre. Jeg driver et socialpædagogisk opholdssted med intern skole, der er med til at give anbragte børn og unge en ny start i livet. Jeg var med til at grundlægge stedet for 12 år siden, og jeg har vores kunder været kommuner rundt om i landet. Fra min virksomhed kender jeg betydningen af at kunne levere kvalitet og udvikling og samtidig holde udgifterne nede. Det er her, ligesom i vores kommune, vigtigt at holde god styring på økonomien, men uden at vi mister muligheden for at udvikle et sted med høj kvalitet. Det er klart, at jeg med min erfaring og baggrund har fokus på børn og unge. Derfor tør jeg godt at sige, at vi er simpelthen nødt til at føre en ansvarlig socialpolitik i Kolding Kommune. Vi har simpelthen ikke råd til at lade være. Lad os få brudt den sociale arv. Tag udgangspunkt i den enkelte og investere i de nødvendige ressourcer, der skal til, for at de får en uddannelse. Det at få en uddannelse, det åbner så mange døre for et ungt menneskes fremtid. Det giver selvværd, og det giver frihed. Og betyder, at de unge ikke ender i køen nede ved vores jobcenter på overførselsindkomst, men i stedet som en ressource i Kolding Kommune. Kort og godt, det handler om at få balance i Kolding Kommune, og vi skal alle tage et ansvar for den daglige drift og bidrage til udviklingen. Men hvis vi skal animere vores borgere til at tage ansvar og positivt bidrage med hver deres kompetencer, og hvad de hver især evner og kan, så skal vi lytte til vores borgere. For ude rundt om i Kolding findes der ikke kun ildsjæle, men også borgere, der ved, hvad der rører sig lokalt, fordi de er eksperter lige præcis i deres nærområde. Lad os lytte til Koldings borgere, og lad os i Venstre tage teten i udviklingen. Det vil jeg gerne være med til. Jeg håber, I stemmer på mig. Tak for ordet. Godt.